Hej Anne-Seth. Jeg vil gerne lige vise jer, hvilken øvelse I skal lave som en del af jeres lektie til vores morgenmodul her mandag. Hvis I går ind på jeres skema og trykker på vores modul, så kan I se, at jeg har lagt et link ind til en applet om opdrift. Den skal I åbne, og hvis jeres Java kræver, at I tillader en masse ting, så skal I simpelthen bare sige, ja, det vil jeg gerne. Så sørg for at ændre jeres sikkerhedsindstillinger, så I kan åbne den her applet. Det vi ser her, det er et badekar, og der er en vægt nedenfor, og der er en vægt ovenfor, og så har vi nogle blokke. Og det første I skal, det er, at I skal veje de her blokke på vægten, og så skal I udregne, om den kraft, der bliver målt på den her vægt, om det passer med tyngdekraften. Så I skal bruge formlen for tyngdekraften, og så skal I bruge massen af den her blok, og se, om det giver en udregnet tyngdekraft, som er lige så stor som den kraft, der bliver aflæst her. Og det skal I gøre for begge blokkene, så I skal også placere træblokken over på vægten, og se, at det matcher. Og når I så har gjort det, så skal I veje blokkene på vægten nede i vandet. Og det skal I gøre for begge af blokkene. Og nede i vandet, der behøver I ikke at udregne det teoretiske resultat, men I skal i hvert fald sammenligne, hvad er forskellen i det vægten nede i vandet viser for de to. Så det er den første opgave. Gør det nu. Bare sæt den her video på pause, og så gør det nu. Det næste, der sker, det er, at I skal prøve at se, om I kan forstå det her. Så prøv at skrive en forklaring ned for jer selv, og hvis det er en hjælp, så kan I vise de kræfter, der er på spil. Så I kan vise tyngdekræfterne ved at klikke Gravity på, eller I kan se kontaktkræfterne ved at sætte Contact på, eller I kan sætte opdriftskraften på her. I kan også sætte flere på samme tid. Så prøv at lege med det igen, og se om I kan forklare det. Gør det nu. Det næste, der skal ske, det er, at vi oppe i fanebladet her skal ind på Buoyancy Playground, opdriftslegepladsen. Og det vi kan i den her legeplads, det er, at vi kan lave vores egen materiale. Så hvis jeg smider den her blok i vandet, så kan jeg vælge forskellige materialer. Jeg kan fx vælge flamingo. Men jeg kan også lave min egen blok ved at klikke på My Block. Det skal I gøre. Det I så skal gøre, det er, at I skal sætte jeres blok oven på vægten heroppe. Og så skal I variere massen. Og så skal I se, hvilken påvirkning det har på det, man aflæser på vægten hernede. Og det skal ikke være kvantitativt, det skal bare være kvalitativt. Så bliver den kraft her større eller mindre. Og det skal I også gøre for volumenet. Så I skal variere volumenet, og så skal I se, hvordan påvirker det den kraftmåling, der er her. Når jeg har gjort det, så skal I smide jeres blok ned i badekarret, og så skal I igen variere massen, og så se, hvilken påvirkning har det på, hvad man ser på vægten hernede, og så skal I gøre det samme for volumenet. Så variere volumenet og se, hvordan påvirker det vægten hernede. Og det her, det skal altså gerne give jer en god baggrundsviden, sådan at vi kan lave et rigtigt fysisk eksperiment i timen i morgen. Så det her, det er en simulering. Den burde være lidt nemmere at forstå, fordi der er tal. I timen, så skal vi selv variere de her to variable, nemlig masse og volumen. Og så skal vi simpelthen lave en kvantitativ måling af, hvilken indflydelse har det på de forskellige kræfter. Vi ses!